Hev. Hev. Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. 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 Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Ur.
dør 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 stol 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 etage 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 lektie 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 bestil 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 frø frø hest hest vred vred hun hun dør dør stol stol etage etage lektie lektie bestil bestil ven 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 studerende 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 skrivebord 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 kridt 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 blomst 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 lem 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 hånd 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 ansigt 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 øer øer øer
Øre. Øj. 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 Vind. Vind. Studerende. Studerende. Skrigebord. Skrigebord. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. Ører. Øj. Øj. Næse. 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 Mun. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad.
Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Gå. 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 Fortæl. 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 Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortæl. Fortæl. Smuk. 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 Lyt.
Lyt. Lyt. Lyt. Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. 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 Opkald. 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 Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæd. Sæd. Opkald. Opkald. Sted. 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 Blæve. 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 Tå. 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 Ben. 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 Købe. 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 Købe.
bage, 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 vil have, vil have, vil have, vil have. Koe, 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 koe. Spille, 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 spille. Skære, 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 sted, sted, lave, lave. Et hår, ben, ben, købe, købe, bage, bage. Vil have, vil have. Koe, koe. Spille, spille. Skære, skære. Skrig, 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 hoppe, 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 hoppe. Syn, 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 syn. Takke, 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 takke. Have på, have på, have på, have på. Vente, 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 vente. Fangst, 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 fangst. Overskyet, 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 overskyet. Dans, dans, dans,
dans, vask, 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 skrig, skrig. Hoppe, hoppe, syn, syn, takke, takke, have på, have på. Vente, vente, fangst, fangst, overskyet, overskyet, dans, dans. Vask, vask, hold op, hold op, hold op, hold op, via, via. Via, via, svømme, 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 efter, efter. Efter, efter, ned, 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 vær, vær. Vær, vær, dø, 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 flyve, flyve. Flyve, flyve, lilla, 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 ved, ved. Ved, ved, hold op, hold op, via, via, svømme, svømme. Efter, efter, ned, ned,
Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. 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 Godt.
Godt. Godt. Godt. Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Let.
kort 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 høj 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 bliv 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 hårdt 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 ren ren i i trist trist sød sød let let kort kort høj høj bliv bliv hårdt hårdt ung ung bevæge sig bevæge sig bevæge sig bevæge sig lang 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 langsom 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 færdig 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 hed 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 gammel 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 grøn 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 sort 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 grå grå grå
grå blå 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 bevæge sig bevæge sig lang lang langsom langsom færdig færdig hed hed gammel gammel grøn grøn sort sort grå grå blå blå farve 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 dyr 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 ged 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 a våd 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 lav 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 skulder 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 farve farve dyr dyr bryst bryst elefant elefant
slange slange våd våd lav lav skulder skulder tand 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 knæ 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 albue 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 to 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 tommelfinger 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 tilbage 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 mail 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 tandlæge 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 læge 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 arme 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 tand tand knæ knæ albue albue to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mave mave tandlæge tandlæge læge læge arme arme politimand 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 brandmand
Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedste mor. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Pinalhus. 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 Pinalhus.
Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Morgenmad. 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 Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Penalhus. Penalhus. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. Svinekød. Svinekød.
Svinekød. Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Cykel. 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 Punkt. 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 Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser.
sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, cykel, cykel, punkt, punkt, spørg, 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 læs, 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 prøve, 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 lavermad, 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 forstå, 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 skrive, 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 tænke, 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 tale, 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 fylde, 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 ros, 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 spørg, spørg, læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, tale, tale, fylde, fylde, ros, ros, ankomme, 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 lave om,
Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. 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 Hukke.
få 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 finde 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 kontakt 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 dyrke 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 mailing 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 hvile hvile betale betale undersøgelse undersøgelse bro bro hugge hugge få få finde finde kontakt kontakt dyrke dyrke mailing mailing tage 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 håber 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 smil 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 tur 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 skubbe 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 følge efter følge efter følge efter følge efter bekymrer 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 søn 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 had had had
Had. Undskyldning. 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 Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. Bekymrer. Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed.
God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. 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 Sætte.
Sitte. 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 Sinde. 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 Ørn. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Besøg. Besøg. Sitte. Sitte. Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Thirsty. Thirsty. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Ret.
Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Vund. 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 Sire. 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 Formue. Formue. Formue.
Formue. Hul. Hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. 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 Pa. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Ert. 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 Hemmelighed. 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 Trin. Trin. Pa. Pa. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. I live. I live.
Reise. Reise. Erd. Erd. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. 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 Ja. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Klar. Klar. Ja. Ja. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene.
Scene. Scene. Scene. Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. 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 Kæmpe stor. Kæmpe stor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Eksamen.
Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bed. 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 Fly. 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 Helbred. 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 Hej. Hej. Hej.
Hej. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. Knogle. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Fly. Fly. Helbred. Helbred. Hej. Hej.